Daniel. Er vi klar? Ja, vigtigvis. Vi vil nu prøve at lave fra 0 til Et eller andet. 300, men vi tror ikke, den kan køre 300, for den kører kun 0,4 i tryk. Og vi mangler kølevand, fordi den ikke virker, og der er sådan lidt andre små fejl. Men det skal jo prøves nu, inden lortet går i stykker inden vinter. Så nu prøver vi. Vi holder her i nødsporet, og vi er klar i Tyskland. Det er ikke noget som helst andet, I kan se foran jer. Det er bare noget, I tror. Så er I klar, mine damer her? Sådan her ser det ud. Fra 0 til... Vi håber 300. Vi tror ikke, det er noget. Vi er i hvert fald 62-82. Vi holder du godt fast, Daniel? Jeg prøver. Så prøver vi. 5.000 opdrift. Fjerde gear. Femte gear. Sådan ser det ud. Med lavt ladetryk. Med lavt ladetryk. Og motorolielampe, der lyser, og hele lortet. Og bemærk, her kører vi i 6. gear. 220 ved 2600 omdrejninger. Taber lidt hastighed.